Ja, du skal gifte dig med mig, fordi jeg er berømt af Justin Bieber. Hvor gør du ikke? I USA. Den kunne ikke bedre. Hej, prinsesse. Du skal gifte med mig, fordi jeg har mange parter. Hvad prøver du for noget? Alt penge. Jeg stjålet. Ja, nogle gange. Jeg er i fængsel. 2 gange. Kun som det dobbelt. Hej, prinsesse. Hej. Jeg er sulten. Har du noget? Er du heldig, fordi jeg har en død fugl her. Så kan jeg tænde noget, med noget i. Jeg tror ikke, du har set sådan noget før. Det kan jeg. Det smager godt, når det bliver grillet. Har du noget, du kan varme med? Så skal vi lige starte. Her, det er tæt på nogle gange. Værsgo. Det vil jeg gerne have. Tak skal du have. Har du nogle børn? Nej, men hvad er der? Tag bare Kirko. Han er også sød. Sådan en lille mand. Han er også ret hurtig. Ja, det er han faktisk. Det er